Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Project Ozone 2 spil-bane-ting her. Der er sket nogle ting siden sidst. Jeg har streamet, jeg har spillet lidt uden at streame, så jeg vil lige vise jer. Der er sket et par ændringer. Jeg havde en maskine her, der stod og lavede jord. Den har jeg taget ned, og så har jeg flyttet kassen med jord i herover, og har vi nu 2700. Så vi har masser af jord, og jeg har sat en ny maskine op her til at lave cobblestone, fordi den her orden står godt nok og laver masser af cobblestone, men nogle gange så skal jeg bruge nogle stakke, og så det bøvlede at tage ud af den her, fordi så får jeg ikke ret mange af gangen. Så der er ikke rigtig sket noget nyt der. Jeg har fået en hund herover, men han er sur på mig af en eller anden grund. Han er ikke sur på mig længere. Han hedder Christian, for øvrigt. Så herover på den her ø, jeg har herover, der har jeg sat nogle af de her, hvad hedder de, nature cores op, og så fik vi lige en random loot bag, væk med dig. Jeg har lavet nogle nature cores, der er nogle flere her nedenunder græsset. Det de gør, det er, at de tilfældigt spawner forskellige ting. Alt det her græs og blomster og sådan noget, det var her ikke før. Det er de der nature cores, der spawner det. Herovre har jeg så sat, så den spawnede lige et stykke træ der. Herovre har jeg sat en harvester op, og ovenpå har jeg sat en tynde, som samler det der sludge op, som harvesteren den laver. Hvis ikke du tager sludget ud af harvesteren, så når den er helt fuld, så bliver den langsom. Om på den anden side har vi en kiste, så samler de ting op, der vokser her. Så alt det, der er i den her tynde her, det er noget, der er vokset herinde. Se, nu kommer der også et blad, og så samler det her det op. Den her maskine, den får strøm hernede fra, hvor jeg bare har smidt et batteri ind. Og den bruger ikke noget strøm, når ikke den er i gang. Hvis ikke den er ved at fjerne noget, så bruger den ikke noget strøm. Hvad fik vi her for en ko? Hvad er du? Er du en Supremium? Dem har jeg tre af i forvejen, så jeg tror lige, vi myrder dig til døde. Og den der høne der, og dig, og det der skal også væk. Og der er en gris herovre. De der nature cores, de sørger også for, at dyrene spawner. Så der kommer også dyr herovre meget hurtigere, end der gjorde før. Se, nu kom der en gris igen med det samme. Selvom jeg var lige ved siden af. Normalt så skal man jo være 24 blokke væk. Men når du har de der nature cores, så spawner de ting hele tiden. Her om bagved, det gjorde vi sidste gang, der har jeg sat op sådan så, at min mobfarm, de ting jeg ikke vil have, de bliver sorteret fra og smidt i skraldespanden. Og så står de ellers bare herinde og dør og giver mig en masse rare ting herinde. Så vi får alle de her rare ting. Og jeg har flyttet tingene fra den her side over på den anden side. Så det, der kommer herover, det er ting, jeg gerne vil gemme. Jeg skal lige rydde op i det her. Det her, det er noget værre rod. Væk med jer. Sådan. Se, hvad har jeg ellers så? Jo, så herover har jeg lavet en sådan en powered spawner. Og for at skulle lave den, så har jeg lavet den her soulbinder-maskine. Fordi her kan du kombinere en soul vial. Der har jeg fanget en wither skeleton og puttet den i den der soul vial. Og så har jeg så været nede i Nether og hentet en blaze spawner. Og så har jeg kombineret alle de der ting. Så nu har jeg en powered spawner, som I kan se nederst, der står det spawner wither skeletons. Og så har jeg puttet sådan en octatic capacitor ind i. Så når jeg tænder den, så spawner de stort set øjeblikkeligt. Sådan. Og så kan jeg myrde dem, til de dør af det. Sådan her. Se, de står, de bliver bare ved med at komme her. Sådan. Og så spawner de igen på den her måde. Og de spawner selvom det er lys, fordi den her power spawner, den svinger dem selv. Hvis jeg lige slukker den igen, sådan. Dø. Så nu får jeg en masse af de her wither skeletons skulls. Se, hvor mange fik vi? Der fik vi 7 mere. Og vi får også nogle ting, vi ikke skal bruge selvfølgelig. Så det er helt fint. Så nu kan vi få wither skeletons skulls, alle dem vi har lyst til. Og jeg har så også slåsset mod nogle flere af de der withers. Så jeg har nu faktisk, hvor er de henne? Jeg har 23 nether stars, og jeg har brugt en af dem på at lave den her wand, den her unbreakable wand. Det er ligesom en builder's wand, men den går bare aldrig i stykker. Så det er rigtig fedt. Det er, hvad jeg har nået siden sidst. Jeg ved ikke, om der er andet. I så fald, så kommer vi tilbage til det. Men jeg tror, det vi skal lave i dag, det er, at vi skal se, om vi ikke kan få gang i noget... Vi skal se, om vi ikke kan få gang i noget ME-system. Fordi sidste gang, der fik vi jo fat i de her... hvad hedder de her inscriber presses her. Og der skal vi starte med at lave en inscriber. Den her. Boop. Er det ikke en inscriber? Nej, det er den advanced. Vi skal lave den almindelige. Og der skal vi have noget flux, og det er heldigvis det her jeg fået i en... Hov, nej, det er ikke det, jeg ville. Flux. Her, se, jeg fik noget herinde i en loot bag på et tidspunkt, så der har vi noget af det. Så jeg tror lige, jeg vil craft den her inscriber, og så skal vi se, om vi kan komme i gang. Den skal bare have noget jern, nogle pistons og,
Og det der Pure, det her Flux halløjse her. Så det vil jeg lige gå i gang med. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Så har jeg fået, jeg har lige trukket et strømkabel her nedenunder. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg har trukket et strømkabel, der går herover. Og så har jeg sat mine inscribers op her. De skal have almindelig RF-strøm. De skal ikke have ME-strøm. Så dem har jeg bare stillet her for nu. Så vil jeg lige lave en sådan en energy acceptor her. Der skal vi have sådan noget quartz glas, som er knust quartz og almindelig glas. Og så en af de der quartz, eller de der flux-ting, halløjsa i midten. Så den stiller vi her. Bob. Og så kan det godt, vi skal nok flytte resterne af tom knus her. Vi flytter lige tom knus herover. Sådan. Og så der, tom knus rester. Sådan. Så kan jeg nemlig stille min controller her ovenpå. Det er jo ikke nødvendig med en controller, men det er rart nok at have. Og nu kan jeg så lave, så hvis jeg smider den der ind i der, og så smider silicon ind, så begynder de at arbejde. Og det kan vi så gøre med nogle af de andre også. Den der skal vist nok have diamanter. Det skulle den ikke have. Skal den have guld? Nej. Så skal den have quartz. Har jeg ikke noget quartz? Det har jeg måske på mig. Jeg synes, jeg samlede noget af det op. Lad os se, vi kan pakke dem der ud. Så tror jeg nok, jeg kan smide det i den der. Kan jeg ikke det? Hvad skal den der have? Nå, det er til at samle dem. Døde. Jeg er en klovn. Guld. Den der skal have guld. Okay. Så har vi en printed silicon. Vi skal også lige have noget rødsten herover. Redstone. Og så kan vi samle dem ind i dem her. I kender nok sikkert det her. Så hvis vi tager den her ud nu, det er fordi jeg har to af den samme, det forvirrede mig. Så kan vi tage, vi skal først samle den der med den der og den der. Så tager du den logic, du lavede sammen med en silicon og sådan noget redstone, og så får du så de her processors. Og der er fire forskellige de her processors. Eller der er tre forskellige. Den her, den skal bruge, pure surface quartz, så det skal vi lave en måde. Den her, den skal bruge diamanter, og den sidste, det var den, vi lige lavede, den skal bruge guld. Så jeg vil lige lave nogle af dem her, så vi kan komme lidt videre, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Okay, nu har jeg så fået lavet nogle af de her advanced inscribers, hedder de. Der skal du bruge en almindelig scriber, og så nogle af de her engineering presses, sådan nogle hoppers og sådan noget. Det fede ved dem, det er, at du kan putte flere ting ind i ad gangen. Så jeg kan putte 14 silicon ind i, og så står den bare og laver det af sig selv. Du behøver ikke hele tiden sidde og putte ting ind. Så det er rigtig, rigtig fedt. Lad os se, så kan vi putte den der ind i, og så sammen med noget redstone. Og så vil den stå og lave dem her alle sammen, så længe den har alle ingredienserne. I stedet for, at du skal så putte tingene ind ad gangen. Sidste gang jeg streamede, der lavede jeg så også noget diamant armor her, fordi jeg havde noget iron armor, jeg havde fået ud af min mob farm. Så det var bare fordi vi slåsede med en wither, og der var ved at slå os ihjel nogle gange og sådan noget. Så jeg vil bare lige vise, at jeg har fået sat de her advanced scribers op. Så kan vi komme i gang med at lave nogle af de andre ME ting, så det vil jeg lige gøre klar til. Jeg er i gang med at prøve at lave den her ME controller. Det tror jeg kunne lave nu, så jeg har lavet mig de her platinum plates. Ved at jeg lavede sådan en compactor her. Jeg satte den her op. Og så har jeg smidt molten platinum i. Du kan gøre det i Tinker's Construct ved at lave en plate cast ind i compactoren. Det gjorde jeg, men du kan også bare smide det direkte herind i, og så få de her plates, du skal bruge. Og så skal man bruge noget, der hedder en skystone. Og den måde, du får skystone, det er, at du tager lava og smider en stone barrel. Og så tager du en skystone dust og højreklikker, og så får du den her skystone. Den skal du så lige koge. Boop. Og så får du din skystone block. Den skal nemlig bruge her. Men jeg skal også bruge de her pure flux crystals. Og jeg har flux crystals jo herinde. Men vi skal lave dem pure. Og det vil sige, at vi skal lave growth. Vi skal lave growth crystal chamber. Det vil sige, at vi skal lave dem her. Og der skal vi bruge flux, blocks og jern, og vi skal i gang med at lave de her cables. Og det her, det er bare almindeligt glas, og mere nether quartz. Yes. Jeg skal lave sådan en her, fordi vi skal lave flux om til pure flux. Der er nogle af de her ting, der skal være pure. Og der kan du lave de her seeds, og så kan du smide dem i vand, men det tager 8 rigtige timer for dem at blive lavet om. Og så er det vigtigt, at du har de her growth crystals. Dem her growth accelerators. Og hvis jeg laver 6 af dem, så kan jeg lave et chamber. Så kan man gøre det i en blok, i stedet for at du skal have mange blokke. Så jeg vil arbejde på at få lavet en af dem her.
I så, hvad der skulle i, så det vil jeg gøre og komme tilbage. Nu er jeg kommet til at skulle lave de her Pure Fluix Crystals. Du skal pulverisere nogle af de her Fluix Crystals her, i en pulverizer eller et eller andet andet. Jeg brugte min sag mill her. Og så skal du kombinere det med, hvad stod der der, for at lave de her Fluix Seed Made from Fluix Dust, det var de der, og sand into a puddle of water. Gjorde jeg ikke det? Jeg fik det åbenbart ikke gjort. Sådan der. Så får man de her Fluix Seed, og det er dem, der tager, det er dem, der tager 8 rigtige timer om at blive lavet. Så det gider vi ikke vente på. Så lad os lige tage noget af det her, og så lave herover. Har jeg nemlig fået lavet 2 af de her Growth Accelerators her. Så dem skal vi have sat op, og de skal pege ind imod midten. Så hvis du nu siger, at de skal have strøm derfra nemlig. Så nu siger at der skal være en der, og der skal være en... Prøv lige vent, de skal... Jeg tror, man skal placere dem op ad en blok. De er sådan lidt bøvlede. Ja, sådan der. De skal nemlig vende rigtigt. Det er vigtigt, at de peger ind mod midten. Okay? Og så kan vi sætte en blok der og der. Og så hælder vi vand i midten. Bum. Og så kan vi godt tage de her væk, fordi de var midlertidige. Så skal det så have strøm. Og der har jeg lavet de her ME cables her. Og der burde vi kunne tage strøm herfra og linke over til den der. Og det duer ikke. Den skal forbindes på bagsiden. Sådan. Og der. Så går den der i gang. I kan se, den lyser lilla nu. Den der, den lyser ikke lilla. Det gør den der. Og så kommer der sådan ligesom gnister og sådan noget. Okay, så skal vi så også have forbundet den her. Og det kan vi bare gøre her henover. Fordi vi skal nemlig ind. Kan jeg gøre? Jeg tror ikke, jeg kan gøre det. Jeg har ikke nok. Okay, men nu er de begge to aktive. Så kan jeg så tage... hvor er min... De der små seeds der. Okay, så kan jeg smide dem ind i her. Boop. Og så begynder de at vokse. Og det går meget hurtigere, hvis du har de her Growth Accelerator. Hov. Jeg ser, de er allerede kommet til 1%. Det vil normalt tage meget lang tid. Røg de ned i? Jeg tror, det er fordi, jeg har min magnet på. Den skal vi lige tage af. Ellers så vil jeg blive ved med at samle dem op. Hvorfor har jeg... Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet noget bøvl. Okay, lad os lige smide dem derinde igen. Sådan. Så nu skal de bare have lov til at ligge derinde. Det kommer til at tage et stykke tid, så jeg vil lige vente til de er færdige, og så kommer vi tilbage. Okay, så blev de endelig færdige, de her ting, der lå hernede. Det er vigtigt at slukke for den her forret ødelægge kablet. Fordi de der to, de står og bruger strøm hele tiden, også når du ikke bruger den. Så når du ikke skal bruge dem længere, så fjern kabel, eller man kan få sådan en redstone ting, så du kan slukke for den, men det har jeg ikke endnu. Så nu har vi de her Pure Certus, halløjser. Så kan vi lave en ME Controller. Og så tror jeg, jeg tager min Energy Acceptor. Den sætter en længere ned. Kan jeg ikke gøre det? Så skal jeg ned og lave om på det her strøm her. Hvordan? Så skal vi have mit strømkabel lavet om. Kan jeg få lov til det? Kom så. Ja, sådan. Yes. Fordi de der, de skal stadigvæk have almindelig strøm. Så skal vi have min... Energy Acceptor, bum, og så sætter jeg min ME Controller ovenpå, der. Og når den lyser, så får den strøm. Lad os prøve at se, om vi mister strøm nu. Det gør vi ikke. Vi får stadigvæk mere strøm ved hjælp af de der wind turbines eller windmills derop, end vi bruger af ME-systemet. Så det er rigtig fedt. Så kan vi lige lappe det der. Sådan, vi behøver så ikke se på den der nede. Jeg lavede en charger her, fordi jeg skulle lave noget charge surface quartz. Men jeg havde en herovre i forvejen, som jeg havde glemt, at jeg havde sat op, fordi jeg er en klovn. Så nu har jeg 2 af dem. Væk med det. Nu kan vi så komme til den næste, og det er et ME Drive. Vive, sådan. Der skal vi bruge de blå processorer, og det kan være, vi kan lave den med det samme, faktisk. Det kan vi. Og så skal vi have en terminal, ME Terminal. Crafting Terminal, vi skal bruge den der først, så skal vi lave Formation Core, det kan vi ikke. Vi skal også lave Annihilation Core, det kan vi heller ikke, fordi vi mangler alt det her. Og vi skal lave de her Illuminate Panels, det er bare noget quartz glass, det har vi lavet noget før. Jeg vil lige lave de der ting, vi kan godt flytte den der. Er den i gang? Den er ikke i gang, men vi flytter lige den her. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at... Sådan. Jeg har ikke min magnet på. Det var farligt.
ME Drive. Jeg stiller bare mit ME Drive her ved siden af, nemlig. Boop. Og så skal vi også lave nogle... vi skal lave nogle af de her storage ting her. Der skal vi bruge quartz, og de gule. Har vi nogle af de gule? Det har vi herovre. Dem her. Så skal vi... vi kan lave tre af dem der. Så skal vi putte dem i kasser. Og det er quartz glass og redstone. Og man kan ikke stakke dem. Nu tager vi dem bare ud sådan her. Og så putter man dem ind i her. Det her det er ligesom harddiske, som du så gemmer det, du putter ind i dit ME storage. Det ryger på de her harddiske. Og de kan holde 1024 bytes, altså 1024 items. Og det kan være 63 forskellige typer items. Så jeg skal lige lave det der ME terminal. Sådan en vil jeg lige craft. Den her, det er bare en masse bøvl, så det gør jeg lige off-cam, jeg er tilbage lige om lidt. Så har jeg fået lavet de her ting her. Så laver vi en ME Terminal, og så skal vi lave en, vi skal lige lave et kraftigt bord, fordi så kan man nemlig lægge det her ME Terminal sammen med, hvad er den der? Pure Surtis Quartz. Har jeg ikke lavet den? Det har jeg måske ikke. Jeg havde en Pure Surtis Quartz, den kan vi bruge. Nej, det var charged. Jeg har ikke noget pure. Nå, vi må lave uden. Vi har i hvert fald den her nu. Vi må opgradere det senere. Så kan vi putte den her på her. Og nu har vi så vores ME-system. Så nu kan jeg hælde alle mine ting her. Det her det er en af de bedste fornemmelse i hele Minecraft. Det er, når du laver det her, så kan du holde shift ned og bare køre hen over dine items. Sådan her. Det her, det er fantastisk, når du kommer hertil. Og nu ligger tingene så inde på de her harddiske. I kan se, at den første harddisk har nu fået 22 forskellige typer af items. Og det er dem, der er herinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18, 19, 20, 1, 22. Og i alt er der, det kan I se der, der er 226 items i alt. Det er, hvis man lægger alle de her tal sammen. Så når den første harddisk den bliver fyldt op, så begynder det på den næste og den næste. Og det her det er de mindste harddiske, man kan lave. Så jeg skal finde ud af, hvordan jeg får lavet den her. Der skal jeg have lavet noget Pure Surtis Quartz. Og det gør jeg ved at lave Surtis Quartz, Surtis Quartz Dust og Sand into a Puddle. Okay, Surtis Quartz Dust. Det er det her. Det skal vi så knuse. Boop, og så skal vi have sand. Vi skal kun have 16 af dem. Sådan. Okay, og så putter vi det her ind i, og så får vi disse. Så skal vi så bruge et cable, fordi vi skal aktivere den her over igen. Sådan. Der. Og så skal vi smide de der her ind i. Sådan, og så tager det 5 minutter eller sådan noget. Ingenting i forhold til, hvis du ikke har det. Som sagt, så er det 8 timer, hvilket er rigtig irriterende. Lad os lige prøve at komme derover og se, hvad der sker herover. Før den måde at teleportere på, det er, hvis du laver tools, der har infinity. Et af itemsene har infinity. En af de ting, du har lavet dem sammen med, har infinity. Jeg kan lige prøve at gå herover og vise jer det. Her. For eksempel, når jeg bruger min skovl her, så kan I se, at jeg har infinity på... hvordan er det nu? Hvad er det? Shift. Kontrol. I kan se infinity tool rod helt øverst. Hvis du har et tool, hvor en af itemsene er infinity, en af delene er infinity, så har den en skill, der hedder... den der brown magic og... brown magic, det gør, at du kan teleportere. Så jeg har sat et teleporteringspunkt derover på den der ø. Og så har jeg så sat en knap på min mus til at aktivere den teleportering. Så kan jeg teleportere herover, og på den anden her har jeg sat et punkt over på den ø, og det vil sige, at jeg kan teleportere her tilbage. Det koster ingenting. Så jeg kan teleportere frem og tilbage mellem de her. På den her har jeg sat et teleportpunkt i Nether, men du skal være i den dimension, du teleporterer til, hvis det ikke er oververdenen. Så... Men lad os se, den her den er snart færdig med at level op. Kan vi lige myrde nogle af de her ting her? Og så se, om hvor meget mangler den nu. Den er næsten klar til at blive levelet op. Jeg har lavet en ny shuriken.
Fordi den, jeg havde før, den var ikke helt, den var ikke helt god nok til, at jeg kunne få den opgraderet, hvis man kan sige det sådan. Jeg har den et eller andet sted herinde. Min shuriken sit, når der er den. Jeg kunne ikke få den helt op på Reinforced 5. Det tog alt for lang tid, så jeg lavede en ny, og så puttede jeg det der Mending Moss på. Så den, you are now an expert at using the Infinity Shuriken. Så kan jeg tage en af disse. Og det, der er nogen, der har spurgt, hvordan man laver sine tools unbreakable. De skal have 5 upgrades. I kan se, den her, den har en modifier tilbage. Så kan jeg putte den her ind i, og putte den der ind i. Boop. Og nu bliver den så unbreakable, fordi det er nummer 5 af dem her, jeg putter på mit tool. Så kan vi tage den her ud, og nu er den unbreakable. Piu, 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 piu. Så nu løber vi aldrig tør for ammo. I kan se, ammo 1849 står der i fjerde linje. Og så kan jeg skyde en hel masse. Piu, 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 piu. Og så kan vi gå ind og kigge, og ammo er stadigvæk 1849. Den vil aldrig gå ned. Det er rigtig fedt. Hvordan går det med den her over? Hvor langt er de kommet? De er ikke færdige nu, men de er allerede kommet til 50%. Bare lige i løbet af det her lille klip her. Fej, mand. Fej. Sådan. Så fik jeg endelig lavet mig de her calculation processors her, hvor vi skulle bruge, de der pure searches, som vi puttede i vandet der, og jeg skal lige huske at slukke for den der, nu jeg husker det. Sådan. Så skal vi også have den der. Wow. Wow. Det var ikke meningen, at jeg skulle smadre så meget. Sorry. Så skulle vi have et, mit, okay. Jeg skal bruge et crafting table. Nu kom jeg, puttede ind i ME-systemet, og nu har jeg taget den der plade ned, så kan jeg ikke få adgang til det. Hvad er det? Et random kranie, okay. Så kan vi nemlig lave det her. Nu har vi den der, vi har ME-terminal, og vi har crafting table, så kan vi opgradere her til en crafting terminal. Og det er meget vigtigt at få gjort, fordi nu kan du crafte herinde, så hvis jeg klikker her, og så shift-klikker, så tager den items fra mit ME-system og putter her ned, og det gør simpelthen bare verden så meget nemmere for dig. Så det var rigtig fedt, at vi har fået lavet det her. Væk med dig. Ud. Sådan. Vi har lavet ME-systemet. Vi har fået opgraderet til et ME-crafting terminal. Vi har fået lavet ME-controlleren, driven. Jeg skal have lavet nogle bedre drives her, nogle flere af dem. Det gør jeg bare off-cam. I kan måske høre, folk de går mok med fyrværkeri udenfor, men sådan er det. Jeg vil lige vise, at jeg har lavet det her night vision goggles her. Der skal du bruge en, sådan en carbon tube, som er bare 3 carbon. Og så skal du bruge 2 af sådan nogle emerald bits, så de er helt vildt billige at lave. Så putter du dem på herinde, boop, og så sætter du en knap. Det er et, det er, hvis du går ind i options, controls, og kører helt ned i bunden. Så hernede er der noget, der hedder toggle night vision, fordi det er et password things item. Og jeg har så det på Y. Så hvis jeg går ind et sted, du skal være et sted, hvor det er mørkt, før de duer. Så jeg kan ikke bruge dem i oververdenen i dagstimerne. Men hvis vi går herind, eventuelt i dag. Tak. Sådan. Og så jeg trykker på Y. Boop. Så får vi night vision. Og det er de der night vision goggles, dem her, der gør det. De bruger ikke ret meget strøm, de er meget billige at lave, og så jeg vil anbefale at bruge det, hvis I skal i gang med at lave noget, bruge noget night vision og sådan noget på et tidspunkt. Så det er rigtig fedt. Jeg burde kunne teleportere hjem med den her, ja, se. Jeg kan teleportere ud fra Nether, men jeg kan ikke teleportere ind i Nether med de der brown magic. Det er lidt weird. Til at slutte med, vi skal til at stoppe, så skal vi lige kigge, fordi vi har fået løst en masse quests i dag. Hvad har jeg løst nogen herinde? Det har jeg ikke. Heller ikke Mystical Agriculture, det skal vi nok også snart i gang med. Her har vi heller ikke mana, men herinde har vi været i gang. Vi har lavet en Growth Accelerator, kan I nok huske. Så har vi lavet en Inscriber, det skulle vi starte med. Vi har lavet en Advanced Inscriber, som vi også skulle lave. Så har vi lavet de der forskellige processes. Dem skal du lave for at lave noget som helst. Så mangler vi at lave en ME-test, og vi mangler at lave de her... Vi har lavet den her 1K ME-storage, men den bliver kun... detektet, at vi har lavet den, efter vi har lavet den ME-chest. Og jeg har aldrig nogensinde i mit liv haft brug for en ME-chest, men vi kan godt lige se, om den er svær at lave. Hvor er den henne? Den er der. Ej, den er ikke svær at lave. Vi skal lave endnu en ME-terminal, og ja. ME-chest er sådan lidt en shortcut, men den kan ikke ret meget, så jeg har aldrig haft brug for at lave den. Men vi skal lave den for at komme videre. Men lige til slut her, så får vi lige nogle flere af de der carrots. Så får vi nogle flere af de her flugstocks. Endnu en ring of skrald.
Og til sidst så får vi flere af de der. Chris Stabilized. Det her, det er faktisk noget af det allerbedste strømkabel, du kan lave. Det her, det er et powerkabel, ligesom vi har dem her. Dem her, de kan flytte 50.000 RF i sekundet. Dem her, det, hvis I kigger på dem herinde, så kan I se, at der står has no residual transfers amount per connection, infinite RF per tick. Så når du kommer til et når du kommer til et setup, hvor du har rigtig, rigtig meget strøm, der skal flyttes fra et sted til et andet, så er det her de aller, allerbedste kabler i spillet. Så det er fedt, vi har fået nogle af dem nu. Lad os putte dem derind. Vi har nogle af dem i forvejen. Så er der de her Viaducts, som der måske nogle af jer, der kender. De er ret fede, men de er lidt bøvlede at bruge, men de er meget sjove, faktisk. Vi kan gøre et eller andet fjollet som det her. Lad os se. Sådan. Og så skal vi højreklik, shift højreklik på enden, eller hvordan er det? Jeg skal bruge et eller andet tool, tror jeg nok. Hvordan er det, man skal lukke dem? Skal jeg bruge en wrench? Det kan være, jeg skal bruge en wrench. Har jeg ikke min favorit wrench her? Sådan. Så åbner vi den i enderne. Hvis I har set en tegnefilm, der hedder Futurama, så kender I dem her. Og det er simpelthen de der, de bruger som elevator. Så hvis jeg højreklikker her og trykker, så flyver jeg igennem, og så kommer jeg ud i den anden ende, og jeg kan gøre det samme her. Boop. Og så kan du så give de her navne, så jeg kan konfigurere det her sted her. Så vi kan kalde det sted 1. Og så kan vi gå herover, og så kan jeg højklikke her, og så kan jeg sige, at vi er over til sted 1. Og så rejser vi igennem dem her. Så de er meget sjove, men de er ikke særlig nyttige, hvis man kan sige det sådan. Så lad os lige... Kan jeg ikke vanmine dem? Jeg kan ikke vanmine dem. No, the horror. Så skal jeg gøre det en af gangen. Okay. Fik vi dem alle sammen? 32. Godt nok. Jeg vil stoppe for nu. Tusind mange tak, fordi I kiggede med. Vi har fået lavet det med i systemet i dag. Det er rigtig fedt. Det er super vigtigt at få lavet det. Så vi ses næste gang. Hvis I kunne lide videoen, så ved I, hvad I kan gøre. Tak fordi du så med. Pas på dig selv. Hej hej.